Vi er Keepit. Og vi laver backup som en service. Folk flytter i skyen, og den data, man har ude i skyen, skal man jo også passe på. Ligesom i gamle dage, du har stadigvæk ansvaret for dine egne data, og det har du stadigvæk, når du flytter ud i skyen. Og det er der mange virksomheder, der faktisk har glemt, så vi er faktisk kommet ind i et område, hvor det er et rimelig åbent marked for os. Her kan man jo så se alle de applikationer, som den her virksomhed de tager backup af, som jo er kritiske applikationer for virksomheden, og der passer vi på al den data. Vi kan gemme meget store datamængder meget hurtigt og få fat i det meget hurtigt. Fordi vi egentlig i modsætning til mange andre virksomheder i vores kaliber, der hedder Software as a Service, så vil vi faktisk bygge den underliggende infrastruktur også. Og noget af det vi gør, det er ligesom når du kører bil. Du må ikke sætte dig ind i en bil uden at have en forsikring. Og lidt det samme, når du bruger IT, så bliver du også nødt til at have en backup.